hestekræfter. Masser af hestekræfter. Det var, hvad der var samlet på stranden i Løkken i denne weekend, da 285 potente firehjulstrækkere fra hele Norden mødtes til træf. De er tossede. Det er jo bare dreng, det hele er, ikke? Først kan jeg have haft en med selv, men det kræver lige, at han er knaster til os. Jamen det, der er fascinerende ved det, er jo, at hvis man ombygger bilen til lidt, hvad kan man sige, ekstra terrængående offroad-kørsel, jamen så kan den jo facere nogle ting, som folk vil ikke tro, det er umuligt, hvis man kigger på en standardbil. Altså der er jo de fleste biler, der kører i Danmark, bliver jo ikke brugt til det, de faktisk i bund og grund er lavet til fra fabrikken af. Vi mødes for fællesskabet, vi mødes for interessen for offroad, og for at vise den bil frem, man har. Og for at snakke og få idéer fra andre, hvad gør I, og hvad gør I i de andre lande og sådan noget. Så derfor så har vi arrangeret et så stort socialt træf, hvor det er ikke konkurrencepræget, der er ikke nogen, der skal overgå hinanden. Hvordan kan det være, at man kommer helt fra Norge og Tyskland og Sverige for at køre på en flad strand i Danmark? Men at komme ned hit på stranden er noget specielt. Altså, dette er den største stranden i hele Europa man faktisk kan køre bil på. Og for oss er det veldig eksotisk at komme hit. Man finner på en måte, selv om stranden ser flat ut, så finner disse her verstingene, de finner noen holder å leke seg, og det er utrolig hvor med et lite dike eller hva som helst kan lage moro for disse offroaderne som kommer helt fra Norge. Der kan man bale rundt i timevis, og hvis den tar en runde rundt og ser, så er det helt utrolig, og folk klarer å finne utfordringer, selv om stranden ser ganske flat ut. Nu hørte jeg til briefingen her, at I måtte faktisk ikke køre i vandløben og sådan noget. Er du ikke lidt bekymret for at få en bøde? Vi passerer dem også kun. Så det var ikke den nemme passage, du valgte? Jamen, altså, nogle passager er bare nemmere end andre, ikke også? Der er så en derhen, der er lidt bøvlet. Jeg er så uheldig, hvis man lige rammer den, jo. Så får man det prøve lidt frem og tilbage. De er tossede. Ødelægger sådan en flot bil, og vi andre vi kører rundt i en gammel Golf, som vi passer rigtig godt på. Hvis jeg havde pengene og bilen til, så tror jeg også godt, jeg kunne finde på det. Så ville du alligevel godt ødelægge den lidt? Ja, hvis jeg havde 2 biler. Han sad godt fast om der.